inviterer 1 med intro. Okay, klar. Der er 10 sæk. De der taggy tones. 8, 7, Spille de eller spille de ikke? 5, 4, 3, 2, 1. Vi tager 1-0. Jeg starter den ikke. Jeg gør det ikke. Og værsgo. Mayday! Mayday! Code 6, 105 North Avenue, 52. Ja, så er vi nået til det her ugenlige musikprogram, som hedder Tørst på livet, hvor vi forhåbentligvis inden for de næste 30 minutter kan præsentere jer for en masse musik, som kan give jer et eller andet. Det her, det er en Grammy, og det får man, hvis man er et dansk band, som har opnået et eller andet specielt. For eksempel ligesom Gangway, som meget beskeden fik 4 af den her slags, fordi de havde lavet årets danske musikvideo, havde lavet årets rockudgivelse, de var blevet årets band, og så samtidig årets sangskriver. Så 4 Grammy'er. Anders Hårder fra Mixbladet, han har Gangway med herinde i studiet, som i de næste par minutter skal prøve at se, om de kan slå den her gamle Kaja-rekord på vores flippermaskine derovre. Så Gangway er altså senere, og udover det, så har vi Jakob Lavnbjerg, som vi jo kører en konkurrence sammen med Mixbladet om, at du kan komme med til en musikvideo. Hvis du altså skriver ind på den lille talon, som der er i Mixbladet, så skal du sende den ind til os, og så kommer du altså med her Tørst på livet. Så Jakob Lavnbjerg kommer og fortæller om, hvad der egentlig skal ske nu, når vi skal lave hans video. Taggy tones, det er musik, som mest af alt får os til at tænke på cowboybukser, og de er her i studiet lige nu med nummeret 501. Værsgo! What I got my teeth so tight, it's 501. Well, 501. Well, 501, man, no, you can't have fun. On they all have fun in 501. Well, 501. Well, 501, man, know the cats have fun. I got a black leather jacket, couldn't see hair. Little black bruiser got my jeans so tight, it's 501. Well, 501. Well, 501, man, know the cats have fun. Yeah! Mayday!